For den enkelte betyder det simpelthen alt at have en mulighed for at bevare sit arbejde, eller få et arbejde, hvis man har nedsat arbejdsevne. Og den energi, det giver ind i en virksomhed og bidrage til den proces, er simpelthen ubeskrivelig. Men for samfundet betyder det også rigtig meget. Så det at have en oplevelse af at være med til at skabe noget, der er større end den virksomhed, man er i, synes jeg faktisk er helt fantastisk. Hele projektet med social ansvar starter på Christiansborg. Vi er nødt til at få politikerne til at forstå problemet og få dem til at udarbejde en lovgivning, som gør, at det er bæredygtigt for de enkelte virksomheder. Det er ikke, fordi virksomheden skal tjene penge på det projekt, eller for den sags skyld, medarbejderen skal tjene penge på det projekt. Det er meningen, at det bare blot skal være bæredygtigt og i den sidste ende give et nulresultat. Jeg kender mange forskellige virksomheder rundt omkring, og jeg kender faktisk, når jeg tænker mig godt og grundigt om, ikke én virksomhed, der ikke kunne have en flexer ansat på et eller andet niveau i virksomheden. Så jeg vil påstå, at det er kun op til den enkelte virksomheds samvittighed, om man vil bidrage til social ansvar eller ej. For at social ansvarlighed kan blive en vigtig del af alle vores tankegang, så kræves det, at vi erkender, at vi er en del af det danske samfund, og vi kan være med til at bidrage, og det kan alle gøre. Og det er uanset, hvad virksomhedsstyrelse man er i, om det er en lille virksomhed eller en stor virksomhed. Så den kreativitet, den skal man finde frem, for det er det, der kan gøre med til at skabe nogle nye job til mennesker, som ikke har den mulighed, som mange andre har på arbejdsmarkedet. Jamen, vores vestjyske model skal komme fra den vestjyske muld. Og det er noget, vi selv skal finde ud af. Der er ikke nogen, der hjælper os. Så vi skal prøve at lave noget her, som virkelig gør en forskel. Forskel for det enkelte menneske, forskel for virksomhederne og forskel for det her samfund, vi lever i og en del af alle sammen. Det går ikke, at vi længere siger, jamen det er ikke vores problem. Det er ikke en del af mig. Det her, det er en del af mig, fordi det er hos mig, det starter. Hvis jeg ikke tænker med, så tænker jeg fra. Og vi har ikke brug for folk, der tænker fra. Vi har brug for folk, der tænker med og til. Og yder et bidrag til det her fælles samfund, som vi gerne vil skabe og holde fast i. Jamen det er på mange måder, så er det egentlig bare at gå tilbage til rødderne og genopfinde den vestjyske kultur, hvor vi tør at tage ansvar for os selv og vores omgivelser, og tør tro på, at vi er vores egen lykkes med, og det, der skal have lidt hjælp, jamen der må vi så bakke op. Og generelt set så drejer det sig egentlig om bare at få skabt nogle bæredygtige løsninger, og det kræver nogle fleksible løsninger. Det kræver nogle økonomiske løsninger, og så derudover så kræver det en masse holdning, og det kræver, at vi tør at efterspørge de vestjyske værdier hos vores samarbejdspartnere, og tør at sætte det i tale, at vi netop leder efter code of care og alle de værdier, som der ligesom står indenfor der. Og hvis vi tør at italesætte det, ikke bare med holdninger osv., men i det hele taget efterspørge det hos vores samarbejdspartner, jamen så vil det have en effekt og føre det op i vores bevidsthed. Jeg tror faktisk på, at social ansvarlighed bliver en succes i det øjeblik, at man billedligt talt begynder at kigge i retning af social ansvarlighed. En klog mand har engang sagt, at det, du kigger efter, det er det, du ser. Så hvis vi kan få folk til i virksomhederne at kigge i retning af den sociale ansvarlighed, så tror jeg faktisk på, at man er nået rigtig, rigtig langt. Man kan være på forskellige trin, ser jeg. Man kan være i et trin, der slet ikke interesserer sig for social ansvarlighed. Der afhænger succesen af, om vi kan få folk til at kigge i retning af social ansvarlighed. Andre er nået et skridt længere op og siger, at social ansvarlighed, det er faktisk vigtigt, for det kan jeg godt se for vores samfund, men det er noget, kommunen tager sig af. Dem må vi have hævet blik i retning af, jamen kan du ikke selv gøre en indsats? Og så tror jeg meget, at succesen afhænger af, at vi erhvervsvirksomheder hjælper hinanden i den rigtige retning. Hjælper hinanden med at fortælle de gode historier, og fortælle dem der, hvor de er relevante, og fortæller dem på en måde, som er relevant i den forsamling, vi nu er. Altså kan der være nogen, der tænder på et økonomisk argument, og andre tænder på et blødt argument. Og vi skal bare have argumenterne klar, så er succesen i hus. Ja, det her det kan jo kun blive en succes, både for kommunen, for virksomheden, for personerne, som er involveret i det på en eller anden måde. Vi har for eksempel i vores virksomhed, der har vi en knægt, som vi har taget hånd om. Vi kører nu på 5. måned med ham. Og hvad han kommer fra, og hvad han har oplevet før, det er
ikke det pæne. Og man kan sige, at han ser glæden ved ham hver dag, når han møder på arbejde, og hvor tilpas han er, det er jo en del af lønnen i sig selv. Så med lidt tilskud fra de forskellige steder, så kan det kun blive en succes. Jamen det, jeg tror, det er, at man er nødt til at se på det som en forretning for virksomheden. Det vil sige, at man skal faktisk tjene på at have dem, ligesom man har med andre medarbejdere. Fordi jeg ser jo på det på den måde, at hver gang, at man kan spare kommunen eller staten bare for noget, så er det tjent samfundet. Og derfor mener jeg egentlig, hvis man overdrager de der mennesker, der ikke er i arbejde, til virksomheden, så skal de også have lov til at tjene på dem. Fordi staten og kommunen har jo bevist, at de ikke kan få dem i arbejde. Så hvis virksomheden de skal have dem i arbejde, så skal de også tjene på dem. Det er også den måde, de kan sælge det til deres medarbejdere på at sige, det er ikke en omkostning for os, det er faktisk en værdi, vi har, plus at vi tager en social ansvar. Hvis private og offentlige virksomheder de løser den her opgave med social ansvarlighed, så giver det faktisk også mulighed for, at man kan være med til at skabe mulighed for flere timer til børnene i skolerne. Vi kan gå ind og sikre, at der er flere timer til ældreplejen. Vi kan gå ind og sikre, at der bliver mere plads til kultur. Nogle ting, som også er rigtig, rigtig vigtige for det lokale samfund, vi er en del af, og for virksomhedernes lyst til også at etablere sig i Holstebro Kommune.